Dette er den gyldne støvle, som ramte den lige røven tilbage i 1992, hvor jeg scorede det første mål imod Tyskland til 1-0. Det eneste værktøj, os fodboldspillere har, det er vores støvler. Så derfor var det vigtigt, at mit værktøj var i orden inden i EM finalen 92. Jeg havde en kontrakt med Hummel. Hummels model med skrueknopper var jeg ikke særlig tilfreds med. Så derfor gik jeg ned og købte et par adidas støvler og så gik jeg ned til min skummer, og så lavede den om. Vi tog de tre striber af, og så klistrede han nogle hummelstriber på. Skar alle de sorte knopper af, og så lavede han syv skrueknopper. Man kunne ikke rigtig se, at det her var en Adidas-støvle. Men så alligevel, for på bagsiden af støvlen, der har vi altså alle deres logoer. som var tydeligt at se, når støvlen blev forgyldt. Det var malet over med sort, da jeg spillede EM-finalen. Som man ved, måske havde jeg ikke ramt den lige røven i 1992, hvis jeg ikke havde lavet den her op.